Hej og god formiddag. Velkommen i studio. I dag er jeg jeres vært, Marius Lausen Klambøk, som vil fortælle jer om de nyeste begivenheder i analysen af nyhedsartiklen Ahmed Samsam får medhold i Højesteret. Artiklen blev udgivet den 22. september 2026 og er skrevet af Joachim Taurup Poulsen. Artiklen er udgivet af, hvad man kalder en omnibus-avis, og er udgivet af Berlingske, som generelt er detaljeret på baggrundsstof og med et borgerligt konservativt grundlag i deres værdier. Målgruppen er derfor generelt veluddannede borgere, som der har borgerlige grundværdier og med højt engagement eller med generelt højere engagement for indlands- og udenlandspolitik. Artiklen fokuserer generelt meget på stofområdet indland, da det er historien om Samsam, og da det er historien om potentielt set et justitsmord af højeste kaliber. Generelt er kilderne til denne avis Samsam ham selv, da der bliver brugt flere citater af historien, og i form af en erfaringskilde og ekspertpiller, hvor både forskellige jurister og folk fra PET og FE kommer med kommentarer til sagen. De dominerende nyhedskriterier i sagen er generelt en konflikten mellem Ahmed Samsam og PET og FE, og der er meget fokus på den aktuelle sag. Generelt så er artiklen vinklet med fokus på højesteretten og afgørelse i sagen omkring hele konflikten omkring Ahmed Samsam. Generelt så bliver igennem hele sagen PET og FE kritiseret for ikke at have taget kontrol eller ikke at have taget medansvar over for deres agenter. Vi vil nu gå videre til Oliver, som der vil forklare de nyeste begivenheder i analysen. Nu kommer jeg fra en anden del af lokalet. Jeg er som sagt Oliver Victor Kleinbach, som vil gerne fortælle om, hvordan den her sag er blevet opbygget, og hvordan de beskriver den her. Først vil jeg gerne starte med den ydre komposition. Den bliver sat op meget med den her klassiske online avislayout med. Den er ikke sat op i de her spalter, men sat op som helt normalt fra top til bunden med et overskrift, en underrubrik, og så er det også med den her måde, de skriver på, det er meget repeterende, og på grund af, at det er skrevet om en retssag, så prøver de at være så objektiv som muligt med, så også komme med den her fremstillingsform, de bruger, med at det er meget mere den her beretning, på grund af, det har større fokus på den her retssag, og ikke om hele Samsam-sagen og historien bag Samsam, og hvad der egentlig er sket. Som også gør, at det er den her objektive en, hvor de meget mere snakker om de her gengivelser af citater, hvad der objektivt skete i sagen, da retssager ikke handler så meget om følelser, men om det her det logiske bag, hvad der er sket, hvad folk har gjort, blandt andet. Den indre komposition er, at den er opbygget med den her nyhedstrekant, når den starter med budskabet, og så derefter går den uddybende ind, mere detaljeret, og så slutter den også meget detaljeret. På grund af, at jeg sagde før, at meget objektivt, så er der ikke så meget argumentation i den, da den prøver at fortælle sagen, uden at ombevise læseren i, hvad de egentlig selv vil sige. De gider bare at fortælle bogstaveligt talt, hvad der skete, hvad den slutsagen er blevet, og hvad det omhandler. Der er blevet gjort brug af flere forskellige sprogmidler, som for eksempel handleverber, som før, medhold, afsagt om og sagsøgte, ankede. De har passer meget ind med den her nyhedsgenren, fordi det gør, at det får det til at lyde meget mere detaljeret, og som om de har meget mere styr på det med, at det er meget højt fagligt viden, de giver. Du nævner, at artiklen generelt er objektiv. Hvad betyder dette for afsenders holdning? Ja, det fortæller, at afsenderen har ikke rigtig en holdning i hele den her, med at det mest bare er en rapporterende og berettende om hele den her sag. Med at de fortæller ikke om, hvad de selv mener og hvad de selv vil have, men de gider at fortælle os, hvad der bogstaveligt talt er sket og hvad der kommer til at foregå.
Vil det så sige, at genren af denne artikel er en nyhedshistorie? Det er præcis det, vi kan konkludere med den her historie. Tak for det, Oliver. Det var alt, hvad vi havde i dag for analysen om artiklen omkring Samsung. Følg med senere i eftermiddag, når vi vil berette omkring Mount Københavns betydning for pelikanen.